Begynd med at sidde på dine tæer, med stortæerne mod hinanden. På en udånding fold hovedet ned mod måtten og hænderne ned langs siden. På en indånding stræk hænderne over hovedet. På en indånding kom op på alle 4, knæ under hofter, håndled under skuldre. Underbøj tæerne. På en udånding kom tilbage i hundestræk. Skulderbreddes afstand mellem hænderne, spredte fingre og fødderne i hoftebreddes afstand. På en indånding før højre fod mellem hænderne i en low lunge. Have hælen mod himlen, se lige frem og gør ryggen lang. På en udånding før venstre fod frem og fold forover. Kig op. Og på en udånding før højre fod tilbage i low lunge med hælen mod himlen og lang lige ryg. Kom tilbage i hundestræk. Indånding. Udånding. Og på en udånding igen, kom tilbage i barnets position. Knæene ud til siden af måtten og hænderne frem foran dig. Slap af i kæben. Mærk dit ansigt. Og på en indånding kom op på alle 4. På en udånding kom tilbage i hundestræk. Mærk dit ansigt. Slap af i kæben. Før venstre fod op mellem hænderne i en low lunge. Hælen mod himlen. Lang lige ryg. På en udånding før højre fod frem og fold forover. På en indånding kom op med en lang lige ryg. Hænderne over hovedet. Og på en udånding før hænderne ned langs siden og stå i bjergudstilling. Lad der blive mellemrum mellem dine læber. Slap af i ansigtet. Og på en indånding før armene op over hovedet. På en udånding fold forover. Indånding se frem. Og på en udånding før venstre fod tilbage i en low lunge. Før højre fod tilbage og kom i hundestræk. For hver udånding prøv om du kan komme nærmere gulvet med overkroppen. Eller om du kan strække dine ben bare lidt mere.
På en udånding, kom ind i planken. På en indånding, sænk langsomt kroppen ned mod jorden. Placer nu hænderne ud for brystet. Bøj benene. Og på en indånding, løft overkroppen op, men lad knæene blive i jorden. På en udånding, sænk overkroppen og stræk benene ud. På en indånding, kom op på alle fire. Og på en udånding, kom op i hundestræk. På en udånding, før benene frem mellem hænderne. Og fold forover. Indånding, kom op med en lang lige ryg. Hænderne op over hovedet. Og på en udånding, hænderne ned langs siden, bjergets position. På en indånding, før hænderne op over hovedet. Og på en udånding, fold forover. Indånding, kig frem. Udånding, træd tilbage i hundestræk. Hoftebreddes afstand mellem fødderne. Hænderne skulderbreddes afstand. Spredte fingre, som borer sig ned i måtten. På en udånding, kom ned i planken. Indånding, upward facing dog. Lårene er ikke i måtten. Og kom tilbage i hundestræk. På en indånding, før fødderne frem mellem hænderne. Og på en udånding, fold forover. På en indånding, kom op med hænderne over hovedet. Og på en udånding, tilbage i bjergets stilling. Lad der blive mellemrum mellem dine læber. Afspænd kæben. På en indånding, før hænderne op over hovedet. Og på en udånding, fold forover. På en indånding, løft brystet og se frem. På en udånding, kom tilbage i hundestræk. På en udånding, kom tilbage i planken. På en indånding, upward facing dog. På en udånding, tilbage i hundestræk. Før højre fod op mellem hænderne. Stræk benet ud og have venstre fod fladt. Se op mod venstre hånd. Triangle pose. Brug eventuelt en blok, hvis du har svært ved at nå ned til jorden.
Pres skulderbladene tilbage på ryggen. Kig op mod hånden, hvis det er okay med din nakke. Før venstre arm ned mod måtten. Kom tilbage i en low lunge. Og på en udånding kom tilbage i hundestræk. På en udånding før venstre fod frem mellem hænderne. Stræk venstre ben. Højre fod fladt ned mod måtten. Kig op mod din højre hånd. Og træk vejret. Før højre arm ned i måtten i en low lunge. Og kom tilbage i hundestræk. På en udånding kom tilbage til planken. På en indånding sænk dig ned og kom op til upward facing dog. På en udånding kom tilbage i hundestræk. Indånding. Og på en udånding, tag højre fod op mellem hænderne. Stræk nu venstre arm op over hovedet. Den kan godt være løftet lidt mere, end jeg har det her, kan jeg afsløre. Men mærk et stræk i venstre side af kroppen. Slap af i kæberne. Slap af i ansigtet. Og på en udånding, før venstre arm ned mod måtten. I en low lunge. Og kom tilbage i hundestræk. På en udånding, før venstre fod frem mellem hænderne. Stræk højre arm op over hovedet. Se op mod højre armhule. Og bare træk vejret. På en udånding før højre arm hånden ned i måtten og kom tilbage i hundestræk. På en udånding gå fødderne op mellem hænderne og fold forover. Bare lad hovedet hænge tungt ned, armene hænge tungt ned. Slap af i kroppen. Afspænd ansigtet, kæben. Lad der blive mellemrum mellem dine læber.
På en indånding, kig op. Stræk dig langt med armene op over hovedet. Og på en udånding, kom ned i bjergudstilling. Sæt dig ned på måtten og læg dig ned i Shavasana. Ha' håndfladerne til at pege opad. Slap godt af. Lad fødderne vælte ud til hver sin side. Fold skulderbladene ind under kroppen. Afspænd ansigtet og bare slap af. Begynd at få lidt bevægelse i tæerne. Bevæg hænderne. Stræk eventuelt armene op over hovedet. Kram benene ind til kroppen. Rul over på højre side. Kom op. Sæt dig i skrædderstilling med hænderne foran brystet. Namaste.